Hej, det her det er Liridon Begoli. Jeg er professor og doktor inden for kosmologi. Jeg sender direkte fra Niels Bohrs Institut. Jeg har en disposition, hvor jeg starter med at beskrive de forskellige metoder at måle afstand på universet, det vil sige afstandsstigen, og hvor jeg blandt andet skitserer for parallaxemodellen, og separator, og Hubbles lov og andre metoder. Og så kommer jeg lidt dybere ind på Hubbles lov og universets udvidelse og størrelse, hvor jeg blandt andet nævner det kosmologiske princip, og så kommer jeg også ind på rødforskydning med formler, eksempler, enheder osv. Ja, afstandsstigen det viser bare, hvilke metoder man bruger til hvilket afstand i universet. Det første trin det er radarmåling, og det bruges ind på vores eget solsystem, og det fungerer altså på den måde, at man udsender en radiobølge mod en planet eller månen, og så når radiobølgen så rammer planeten, så kommer den tilbage igen. Og for at finde afstand, så skal man altså dividere med 2, fordi man vil jo ikke have afstand fra jorden til planeten og tilbage igen, så er det bare divideret med 2. Og den astronomiske enhed, det er givet ved det der. Bam, badam, bam, bam. Det andet trill, det er altså parallaxemodellen, eller metoden, og det bruges til at måle afstanden, mellem den ene astronomiske enhed til 100 parsec. Og og den her metode, altså den måler, hvor meget sigteretning til stjernen har ændret sig i løbet af et halvt år. Det vil sige ændring af stjernens tilsyneladende position. Og den skal være 90 grader over for solen. Yes, og parallaxen, det er altså givet ved 1 busekund eller 1 3600 del. Og når man måler noget på 1 busekund grad, så får man altså 1 parsec. Eller vores hypotenuse. Og et lysår, det er defineret som det der her. Et parsec defineret som 3,26 lysår. Og hvis man gerne vil måle afstanden i parsec fra solen til stjernen, så bruger man altså tangens til busekundet. Og vi har også den modstående katete her, som er givet ved den astronomiske enhed fra jorden til solen. Og når man så dividerer de to tal, så får man altså 1 parsec, som også er det samme som her. Yes. Et andet eksempel, det er, hvis man gerne vil bestemme parallaxen på stjernen Proxima Centauri. Og og der er blevet påvist, at afstanden det er 4,3 lysår. Og det kan vi sætte ind på hypotenusens plads. Det er altså afstanden fra solen til stjernen. Og A, det er vores modstående, og den sætter vi altså ind på afstanden fra jorden til solen. Så bruger vi en tangens invers af A og B. Og når vi sætter det ind, så får vi altså en busekund på så lidt her. Altså parallaxe i grader. Ja, det tredje trin, det omhandler altså primære stjerner. Og når man altså ved, hvilken type stjerne det er, man beskæftiger sig med, så ved man, hvor meget lys, det vil kunne registrere hele 32,6 lysår væk. Og ja, og med den her slags metode, det kaldes for spektroskopisk afstandsbestemmelse, og den omfatter 100 til 10.000 parsec væk. Og og de to kendte forskere, der har forklaret den her model her, det var Hertzsprung og Russell, og de kaldte det for HR-diagrammet. Y-aksen her, det kan man se her, det er luminositeten, altså det vil sige udstråling fra solens udstråling, det vil sige L over L, og man kan også kalde det for stjernens bolometriske lysstyrke. X-aksen, det er stjernens temperatur, som man kan se her, i T-temperatur K Kelvin. Og det her sæt, det giver os et indblik over, hvor varm stjernen kan være, og deres størrelsesklasse er et mål, på stjernens virkelig visuelle lysstyrke. Og på det her HR-diagram, der kan vi altså se, hvor de varmeste og mest stærke stjerner, de befinder sig helt, øverst i venstre side, og de koldeste og mest lyssvage, de er altså helt nede i højre side. Og det fjerde trin, det er, det er det der separator, som jeg kom ind på i indledning, og og det er sådan, det er for at finde afstanden til de nærmeste galakser i universet. Og det her begreb, det er, det skifter mellem at blive større eller mindre, altså stjernen. Og deres vægningstid eller frekvens, det hænger sammen med lysudsendelsen. Så jo større en stjerne er, jo længere var perioden. Og det femte trin, det er, det bruger man til at måle med standardlys med. Og når en mindre stjerne på sit slutstadie er stadig hvid, eller er blevet hvid,
Og så her optager stjerner materiale fra en naboplanet, så den kan altså danne en slags speciel type for supernova, hvor man udsender en mængde lys på i alt 1,4 solmasser. Og så sker der en kraftig kulstofdetonation med en enorm lysudsendelse, og siden man nu ved, at alle de her supernova-eksplosioner er ens, så kan man altså forklare, størrelsesklassen, med afstandskvadratloven. Og ud fra den her, så kan man altså regne afstand ud. Og og den her slags bestemmelse, den bruges fra 15 megaparsec til 200 megaparsec. Så når lys bliver udsendt, så bliver den altså svækket, med afstand, fordi altså lys, når det fordeler sig, så fordeler det sig, over et større areal, og jo længere væk den bevæger sig, jo mere bliver den dobblet med, og det er altså firedoblet. Så arealet af lyset, det bliver hele tiden firedoblet, jo længere væk den bevæger sig. Og det forklares med den her formel med intensitet over luminositet divideret med 4 gange pi gange radiushjernen. Og det 6. trin, jeg beskæftiger mig med, det er altså, Hublers lov, og og det er sådan, ja, det er alle, galakser på nær det nærmeste, der faktisk har de her rødforskudte spektre. Og hastigheden er, vil også sige 0, som det vil sige nu, i bevægelse væk fra os, som vi kan bestemme ud for rødforskydning, den er altså proportional med galaksens nuværende afstand, er 0 fra Mælkevejens centrum. Den er altså givet ved den her formel her. Velocity til 0, altså til nu, farten nu, er lige med Hublers konstant ganget med, afstanden nu. Og det, det giver det samme som y gange a i x, som man kan se som er en lineær funktion. Den er også lineær. Og ja, og man forstår det, ja. Og hældning her, det er altså Hublers konstant, som er givet ved 2,3 gange 10 opløftet minus 18 s i minus første, som også man kalder for Becquerel eller hertz. Og det, det er antal svingninger per sekund. Og Hublers lov, den fortæller også noget, at galakserne, de altså bevæger sig væk med en fart, der som er proportional med afstand fra os. Så der er faktisk en sammenhæng mellem hastighed og afstand her. Og så ud fra hans graf kan vi altså se, at jo længere væk vi bevæger os, jo hurtigere er faktisk galakserne. Og jo tættere man kommer på, på vores solsystem, jo langsommere bevæger de sig faktisk. Så så det store spørgsmål, som lige Ridder Bergoglio har stillet, det er, jo længere vi kommer ud, jo længere vi kommer ud, jo hurtigere bevæger planeterne sig. Men problemet er bare, accelererer de så? Så man ved ikke med sikkerhed, at grafen, det viser altså kun det øjeblik. Og derved kan man altså ikke vide, om de accelererer eller holder en konstant fart hele vejen. Universets alder, jo, det kan altså måles eller beregnes med hjælp af Hublers konstanten. Så for at finde universets alder, så dividerer vi 1 med Hublers konstant, så vi kan få universets alder i sekunder. Man kan se det er et meget stort tal, 10, opløftet det 17. sekund. Så når man replacer det med units, så kan vi altså se, at det giver i alt 13,7 milliarder år. Så gammelt univers. Men det er altså, ja, det er svært at konkludere, om det virkelig er så gammelt, fordi, altså, vi har altså kun kigget på det nærmeste galakser, vi har ikke kigget i hele universet, fordi vi ved jo ikke, hvor, ja, galakser er meget stort. Universet, ja, som vi nok alle sammen ved, det udvider sig, og men Hubler, han kunne altså ikke give en slags forklaring på, hvorfor det overhovedet skete, den her udvikling. Så da Albert Einstein kom på banen, så, så gjorde han det, altså fortalte, hvorfor universets udvidelser, ved hjælp af, sin relativitetsteori fra 1915. Og, ja, det var en slags videre forklaring af Newtons teori, som fik ham til at se tyngdekraften og gravitationen som en slags vekselvirkning mellem masserne. Og Einsteins teori, det var, således, at gravitation, det var en egenskab ved rum og tid, hvor stof og energi bestemmer, hvordan rum og tid under et opfører sig.
På den anden side bestemmer rum og tid under et, hvordan stof og energi kan bevæge sig. Så Einsteins teori, det gav næsten det samme forudsigelse, som Newton gjorde. Og en, der arbejdede videre med hans teori, det var en russisk fysiker ved navn Alexander Friedmann. Det var helt tilbage i 1922. Og det var ham, der også kom ind på det kosmologiske princip, at man antog, at universet var homogent og isotrop. Altså det vil sige, at alle steder er ens, i betydning, at alle fysiske egenskaber som densitet, energitæthed, tryk, temperatur med mere har samme værdi overalt. Det vil sige, at alle retninger de også var ens. Og det, som jeg lige nævnte lige før, det var det kosmologiske princip. Homogen, det er, at det er ens overalt. Det er ligesom en mursten, at det er ens overalt. Men man kan godt have en fordel ved at bevæge sig i en bestemt retning, fordi en mursten har jo også vertikale eller horisontale streger. Så man kan have en fordel ved at bevæge sig i en bestemt retning. Og måske sværere ved at bevæge sig op og ned, end det er at bevæge sig horisontalt, fordi en mursten den går sådan der. Yes, og isotrop, det var, at den gik sådan ud ens i alle retninger. Og de her to systemer, de overlapper på en måde hinanden, fordi man godt kan have et system, der er homogent, men alligevel have en udvalgt retning, altså isotrop, og isotrop uden at være ens overalt. Det vil altså sige, når galakserne bevæger sig, når de ikke bevæger sig, men fjerner sig fra hinanden, fordi rummet det udvider sig på en sådan måde, at afstanden mellem vilkårlige par galakser, de ændrer sig, altså på en samme måde. Hvis der i løbet af en vis tid, hvis der altså sker en fordobling af afstanden mellem to galakser, så er afstanden mellem alle par galakser også fordoblet, sjovt nok. Og lysets bølgelængde vokser altså på samme måde som universet, men lyset er altså undervejs med at rejse gennem galaksen. Og hvis universet er blevet 10% større, mens lyset har været undervejs i jorden, så er lysets bølgelængde altså også blevet 10% større. Og det er altså grunden til, at alle spektral linjer i spektret fra en fjerde galakse også er forskudt procentvis lige meget. Og det kan altså udtrykkes ved rødforskydningsformlen, som er givet ved dette. Og det giver altså selve ordet rødforskydning, det giver også et direkte oplysning om altså universet, hvor stort den er. Og dengang lyset blev sendt ud. Fordi når vi altså kigger på lys, der er rød fra en kikkert, så ved vi, at den bevæger sig længere væk fra hinanden. Men hvis det er blåt, så bevæger den sig tættere på os. Yes, så og så er der et eksempel, jeg gerne vil komme ind på med rødforskydning. Og det er det eksempel, som også er inde på vores PDF-fil med Lyman alfa-linjen. Og den er blevet observeret til at være på 885 nanometer i en fjern galakse. Og så er der blevet bestemt rødforskydning af lyset, og hvor mange gange større universet er blevet, siden det lys, vi har observeret, er blevet udsendt. Så vi kender altså formlen for rødforskydning, som er givet ved det. Og R0, det er altså afstanden nu, som vi også kender fra Hubbers lov. Og R udsendt, det er altså afstanden, da lyset er blevet sendt ud. Og Z, det er altså rødforskydning. Så Lyman-serien, det er altså 122 nanometer, og galaksen, den har en bølgelængde på 885 nanometer. Så så for at finde det, så har vi ligesom isoleret rødforskydning, og så har vi taget det observerede lys fra galaksen. Det var 885 nanometer, og så har vi divideret det med 122 nanometer og minus det med 1. Så har vi altså fået 6,2554. Og det har vi så plusset med 1 for så at få et præcist tal. Og hvad betyder det her tal? Jo, det betyder bare i bund og grund, at at galaksen er blevet 7,255 gange større i den tid, altså lyset er blevet rejst i. Yes, dette var professor Dr. Liridon Bergoli fra Niels Bohrs Institut, og jeg takker af for i dag. Jeg håber den her video den har været til gavn for mange af mine studerende, og jeg takker af.